Kraft eller rigtig hjertelig velkommen. We will make Sønderborg Sommerrevue great again. Det bliver en fantastisk revue, der slår alle andre revuer af banen, fordi vi har de længste vittigheder. Vi har de tyndeste skuespillerinder. Vi har de ældste musikere. And now the end is near, and so I face the final curtain. Sønderborg Sommerrevy er skabt og drevet af Jonna og Leif Majbom. Igennem 36 år har Leif Majbom stået på scenen. Men nu er det slut. Jonna og Leif Majbom videregiver over en 4-årsperiode revyen til Sianne Bol og hendes mand. Og med Sønderborg Sommerrevy 2017 har Leif Majbom haft sin sidste optræden i revyen. Sønderborg Lokal TV har i den anledning talt med Leif Majbom og har eksklusivt fået lov til at bringe klip fra den allersidste forestilling med Leif Majbom i Sønderborg Sommerrevy. Det er jo den sidste aften, ikke? Så det er altid lidt specielt, og så er det jo sidste gang Leif han er med. Vi går med til premieren, og nu skal vi se, hvordan det går i aften, og vi skal sige farvel til Thor Leif. Vi kommer da virkelig til at savne ham. Det bliver jo følelsesladet på mange måder, fordi man kan sige, at det her, det er jo Leifes barn. Eller man kan sige Leifes værk. Og ud fra den betragtning er det jo selvfølgelig mærkeligt, at han ikke er der mere, men så kommer der jo nye og gode kræfter til. Så. Each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Det er min 17. gang. Jeg kan slet ikke rigtig forlige mig med tanken, fordi at revyen, det er bare Leif Majbom. Så det bliver der meget speciel aften. Før tæppet gik til sidste forestilling, så var jeg bag ved scenen. Jeg havde forventet en hektisk og stresset stemning, men tværtimod, alle kom højst et kvarter før, gik afslappet rundt, lavede sjov og gennemførte deres ritualer. Pigerne møder en tidligst, fordi de har meget, de skal sminke. Piger er jo ikke naturligt så kønne som mænd, så de skal bruge meget tid på at sminke sig op. Mændene de kommer lidt senere, fordi der behøver ikke så meget til. Vi har vores gode udseende fra fødslen. Nej, sådan er det. Piger, de bruger mere tid i sminken, det er klart. Så de har lidt ritualer, der tager længere tid. Og drengene, det er sådan, at vi skal bare lige klæde sig om, og sådan lige måske lige have streget øjenbrynet lidt op, eller et eller andet, og en lille kam gennem hår, så er vi klar. Og så går man rundt og småsnakker lidt, og har nogle små ritualer. Man skal lige tjekke nogle kostymer, om tingene de ligger rigtigt, og man skal lige have en kop kaffe, og sige hej til musikerne. Og så det er meget stilfærdigt, meget roligt. Revyen 2017 har titlen Når enden er god. Og det må man jo sige, den er. Det er en af de bedste revyer, jeg har set i Sønderborg. Og den er jo så også blevet kåret til årets revy. Hvilke ingredienser skal der til for at bringe en revy til tops? Der skal mange til. Der skal først et rigtig godt skuespillerteam til. Og det har jeg jo selv været med til at vælge sammen med instruktøren Sianne Bol, så det var et godt hold, eller er et godt hold. Og orkestret, som er det samme, vi har haft igennem mange år, super orkester. Så skal der nogle rigtig gode tekster til. Som vi har valgt ud igennem vinteren, foråret, og så skal vi så have det indstuderet, så skal vi have det mixet på præcis den rigtige måde, fordi 24 tekster kan jo blandes på alle mulige mærkelige måder, og mange af måderne vil være helt forkerte, og nogle af dem vil være rigtige, og hvis man kan ramme lige den, som er nærmest det optimale, så er man godt på vej. Det er uhyre vigtigt, at man får numrene placeret i den rigtige rækkefølge, og så skal der lidt held til, og erfaring, og dygtighed, og så kan det gå så galt, som det gik i år, at det bliver en kæmpe succes. Men jeg siger, det tager lige så mange kræfter at lave en fiasko som en succes. Min Martin, du er så dansk som frikadeller, uden fremmed krydderi. Du er så dansk som vores kirke, som vi aldrig kommer i.
du er Dannebrog og Dybbøl Mølle. Du gør Danmark riger, for du indeholder kernen af de danske værdier. Du... Allerede til premieren, så regnede det jo med stjerner fra anmelderne. Så vidt jeg husker, så får du Trump til at sige, at alt under 6 stjerner, det er fake news. Vi er den eneste revy, der får gode anmeldelser med flere stjerner, end der er i det amerikanske flag. Og hvis I læser noget andet i avisen, så er det løgn. Aviserne er korrupte, anmelderne er fulde af løgn. Alt under 6 stjerner er fake news. Fordi vi er den eneste revy, der dur. Og i det hele taget, så figurerer Trump flere steder i revyen. Og han har også været brugt flittigt i andre revyer. Men hvordan i alverden opstår ideen om at kombinere en parodi på Inger Støjberg med Trump? Jeg var jo helt overbevist om, at vi skulle have Trump med. Fordi han er jo så markant i verdensbilledet, så det ville være underligt ikke at på en eller anden måde nævne ham. Så han stod højt oppe på listen. Støjberg havde derimod nok sagt, at vi lavede så meget på hende sidste år. Så forrygende flot nummer, vi havde i 16, så tænkte jeg, ud med hende. Så lavede hun lige sit kagestunt der, ikke? Og gav kage, fordi hun havde strammet, eller kommet med det strammelov nummer 50, eller hvad fanden det var. Jeg tænkte, ah, Inger, nu er du på banen igen. Og så kan jeg huske, at jeg sad ude på min lille balkon op på mit kontor, ude og kiggede ud over Ringrederpladsen, og Trump og Støjberg, og den ene er værre end den anden, og den hov. Jeg kan gøre tingene værre, end du kan. Og så kunne jeg pludselig huske et nummer for Annie, get your gun. I can do anything better than you can. Så kan man jo lære det om. Jeg kan lave det værre, end du kan. Jeg kan være under end dig. Jeg kan være grovere end dig. Så har vi sådan et battle her, ikke, også på en kendt musical-melodi. Og så er det bare ind til tasterne og i gang. Tænk, hvis vi også havde samme frisyrer, så var der slet ingen forskel på os. Tar vi min, heller min, jeg friserer, jeg leverer, bliver jeg flot, du bliver hot, vi bliver godt. Tidligt i revyen, så giver Sianne Bol et nummer som bedemand. I den vej skal vi alle. Jeg er en af revyens storsponsorer. Mit navn er Connie Hansen, jeg er bedemand. Ja, mit sponsorat skyldes jo ikke mindst revyens titel, når enden er god. Jeg siger det så selv bare på en lidt anden måde. Når alting har en ende, er Connie rar at kende. Er det også en reference til revyens titel, Når enden er god? Nej, det er det faktisk ikke, for nummeret er skrevet af Carl-Erik Sørensen, så jeg tror ikke, han på samme måde har tænkt på det. Men da vi stod ved teksten, og jeg sagde til Sianne, så tænkte jeg, du skal da lige kombinere det med, altså at hun kunne være, at du er sponsor for revyen. Det stod ikke i teksten. Det var noget, vi tillagde den, at du var hovedsponsor, fordi at, det var så til dit eget slogan der, ikke også? Eller som hun sagde det så på en anden måde, ikke også? Når alting har en ende, så er Connie god at kende, sagde hun. Så det var lidt det samme. Så på den måde, så får vi sådan flere idéer, sådan som man som publikum måske tænker, hold op, det er skrevet specielt hertil, fordi at det hænger sammen. Sådan var det altså ikke, men vi får det rettet derhen, sådan så det kommer til at passe ind rigtigt i helheden. Og det er jo godt. Det er også en kunst, ja. Det er også en kunst. Kære dagbog, jeg er minister. Det er min nye levevej. Anders Samuelsen skulle bruge et kæmpe blikfang. Det blev mig. Og jeg er ved hos dronningen og sagt dag. Jeg er i alt for stramme sko. Og i aftes havde jeg første interview på TV2. Og jeg ville gerne være sjov, så jeg havde skrevet stikord på balkongen. Men det var som gassen, den gik mig hurtigt af ballongen. For jeg skulle svare på noget. Det kunne jeg ikke. Min hjerne, den var smeltet. Og hos mig, der er der ellers nok af gas i Tyrafeltet. Alt det, jeg ikke vidste, kunne spørgeren hurtigt spotte. Sådan var det bare ikke på plejehjemmet Lotte. Nej, der kunne jeg altid give et svar og kaffe med en Sar Bernard. Og var der optræk til ballage, åbnede jeg min fredagsbar. Men det gik til mig på TV. Jeg fik både stress og diarré. Så bliver jeg indbudt til, vi ses hos Clemen, bliver det iført blæ. Vi gør jo tingene grovere, end de er som regel. Altså, vi puster noget op og postulerer noget selvfølgelig. Hvis en siger, at alle
træer i Sønderborg skal fjernes, så siger vi, at alle træer i verden skal fjernes. Ikke? Så vi overdriver det, fordi som man siger, overdrivelse fremmer forståelse. Ikke? Så vi gør det enten værre, eller så går vi den anden vej og gør det meget mindre i virkeligheden. Så det er sådan revyens hvad skal man sige, måde at arbejde på, at man, hvis vi laver en parodi, så gør vi det også grovere. Ikke sandt? Hvis jeg laver Thyre Frank, så bliver jeg større end Thyre Frank er. Jeg har mødt hende flere gange personligt også. Så stor er hun alligevel ikke. Men det igen, det gør det, ja, det gør det jo lidt komisk, og det spiller vi selvfølgelig på, fordi vi vil jo gerne have folk til at grine med også. Nu er Thyre Frank jo, som du nævnte, et skikkeligt og godt menneske. Ja. Så satiren er vel sådan også lidt medfølende. Jo, det synes jeg bare. Jeg synes egentlig, den tekst, og den har jeg selv skrevet, der synes jeg egentlig ikke, at jeg udleverer hende så meget, som jeg forsvarer hende, fordi jeg udleverer lidt mere dem, som har, altså Anders Samuelsen, som har sagt, at vi har brug for hende, fordi hun er folkelig, hun kan trække nogle stemmer, hun er måske det der folkelige islet, som han selv mangler totalt, synes jeg, og som jo Kim B. Olsen, han kan slet ikke stave til det jo. Så på den måde, så tror jeg, hun er lidt en figur, som skal udstillingsfigur, og det synes jeg er lidt synd for hende, faktisk. Min ministerpost røg, og det gjorde mig også rasende. Men så ville Lykke pludselig gøre mig til generalkonsul, diplomat, og det er lige mig. Rolig, afdæmpet og velafbalanceret. En revy indeholder altid en god portion satire, og nogle gange går I tæt på, uden at blive onde for alvor. Mm. Sådan som i det forrygende nummer med en rasende Bertel Haarder. I sidste forestilling fik nummeret lige tilført et ekstra pift, da Søren Pape i egen person pludselig kom ind på scenen. Men det lykkedes jo alligevel ikke at hyle Rasmus Krogsgaard ud af den. Jeg ved ikke, om han havde forestillet sig. Jeg tror måske, han havde troet, at Bertel Haarder kom. Det ville jeg også gerne have haft, men Bertel kunne ikke. Jeg havde fat i ham. Så jeg tror, han blev overrasket over, at det var Søren Pape der. Jeg tror ikke, han havde tænkt den tanke, at det kunne være sådan. Men jeg vidste også, at da Søren Pape han kom ind med to kålhoveder, som Rasmus lige har stået og sagt, at det, han studerer slægtsforskning ved at kigge på kålhoveder, så vidste jeg også, at Rasmus ville sige noget, så han sagde med sammen, at det er så din morfar, eller det er din mor. Og det var det, Søren Pape ville sige. Så han tog virkelig en vitsen ud af Søren Papes mund. Men sådan er Rasmus. Han er bare cool, det er han, og dybt professionel. Og hvad rimer på Pape? Det gør Tape. Og det er Pape, der skal vende den konservative skude. Jeg tror, jeg dør af krig. Ha! Jeg traf ham forleden dag i Kvickly. Han stod ved grøntsagerne og studerede nogle hvidkålshoveder og tænkte så røgt ud af mig. Nå, du er måske i gang med noget slægtsforskning. Nå. Det er så mormor og morfar og farmor. Tingene kan jo udvikle sig hurtigt, og nogle gange betyder det også, at revyen aktualiserer sig i løbet af sæsonen. Nyhederne om, at prins Henrik ikke ville begraves sammen med Margrethe, greb du hurtigt, og du nåede lige at få den med. Var det en begivenhed, der bare skulle med? Men jeg ved, jeg tog det med i plejehjemsnummeret, og det gjorde jeg et par dage før den sidste aften. Og jeg har ikke sagt noget til Jakob, som jeg spillede sammen med i plejehjemsnummeret, fordi vi i det nummer alligevel havde sådan lidt løs tråd, kalder vi det, altså, hvor vi som siger godt kunne finde på at sige en lille brok mere, end der stod, eller dreje den på en anden måde, eller et eller andet. Sådan er det altid en revy, der opstår altid et par numre, hvor man kan tillade sig et eller andet. Og så tænkte jeg, lige inden jeg gik ind, så tænkte jeg, ej, vi skal næsten have noget med. Jeg ville så gerne sige det med Margrethe og Henrik på en eller anden måde. Ah! Han stiller mig jo det spørgsmål, hvordan mærker du, at du bliver gammel, eller er ved at blive gammel? Og så sagde jeg jo, jeg tænker i hvert fald meget på, hvor jeg skal begraves. Og nu ved jeg, at jeg skal begraves med Margrethe, for der er plads nu, når Henri ikke vil. Det er vel, det sagde han jo. Ja. Hvordan mærker du, at du er ved at blive gammel? Jo, jeg er begyndt at tænke på, hvor jeg skal begraves. Ja. Og nu har jeg fundet ud af det. Ja, hvor skal det være? Jeg skal ligge ved siden af Margrethe. Ja, der er plads. Det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Ja. Ja.
Og der var endda plads til jer begge to. Ja, ja, så kom han ind med lidt også. Ja, og så kom Rasmus, eller Jakob også ind med et par. Så lavede han et par jokes om Henrik lige der, som han stod og fandt på. Så der havde vi sådan et sjovt pingpong, som ikke var aftalt. Jeg vil sige, med mandens størrelse, tror jeg faktisk, der er plads til os begge to. Det er en god idé. Og her tænker jeg kun på hans ego. Det første år, jeg så revyen, så var den meget lokal. I dag er den jo landsdækkende i sit emnevalg, og den kunne jo stort set spilles i enhver by i Danmark. Ja. Dog så figurerer der stadigvæk et nummer om Asserballe. Ja. Hvorfor er det lige Asserballe, du har kastet dig over som offer? Det er alene navnet. Jeg synes, det er et skønt navn. Asserballe. Hvad du, var du? Det vigtigste, ja, det er, at nu har vi det supermarked for os selv. Ja. Nu skal vi fandme have gang i butik. Ja. Så jeg har lavet et nyt slogans. Slogans? Med den her regering bliver det uden kvittering. Ja! Det er et helt ord. Men bip. Jamen, så blev jeg så til kætte fra Asserballe og begyndte at snakke en slags gebrokkent form for alsisk, som jeg dog ikke gør mere dialektagtigt, end jeg ved, at vores publikum udefra kan følge med os, for det kan ikke nytte noget, vi sætter 2/3 af salen af hver aften, og det dur jo ikke. Så, og sådan, så følte jeg pludselig en tradition om, at nu skulle der være en Asserballe-familie, og det var Kette og Mitte, som er hans kone, og hun har været spillet af forskellige personer, og Heine har også været forskellige personer gennem årene. Det er den anden mand, der er til stede. Han bliver altid Heine. Og sådan er det. Og så har jeg så de senere år prøvet at ligesom putte det ind i en, hvad skal vi sige, mere landsdækkende sammenhæng. Altså, for et par år siden var det noget med Putin og griseproduktion, jeg ved ikke hvad. Og det har også været noget med forbindelsen til Fyn og sådan noget. Sådan, så man kan sige, at det måske får et aktuelt emne, hvor jeg så bruger de her figurer, som tilsyneladende er dumme, men som alligevel i sidste ende tager røven på andre. Men ved I hvad? Så blev vi jo et par, og vi var jo ikke kun et par. Vi var det perfekte par. Fordi vi var jævlig døde for hende. Og hun vil gerne slå mig ihjel. Hvad er det, der gør, at du og Jonna passer godt sammen? Det er, fordi vi har en meget fælles humor. Vi er gode til at grine de samme ting. Vi er gode til at arbejde sammen, selvom vi også kan blive uenige om ting. Og så er jeg et 100% detaljeorienteret ordensmenneske. Og Jonna er sådan lidt mere flagrende. Det burde jo være omvendt, for det er mig, der er den kunstneriske. Men jeg er en kunstnerisk, meget detaljeret og meget alting skal i kasser og være i orden og så videre, ikke også? Så det er helt atypisk. Og så har vi jo fælles interesser. Vi læser, vi ser film, og vi går i biografen, og vi ser teater og sådan noget. Vi interesserer os for lidt for de samme ting. Så det er et godt makkerpar. Ja, det kan man jo spørge sig selv om, altså, fordi vi er meget forskellige. Men jeg tror måske, det lyder stort, men jeg tror, vi elsker hinanden. Og jeg tror, vi bestemte, da vi startede i sin tid, at det her, det skulle vare. Og så måtte vi tage de diskussioner, der kommer hen ad vejen. Og altså efter jeg begyndte at arbejde i revyen også, det gjorde jeg jo ikke i starten, så dækker vi jo det hele. Altså, vi er jo et godt team. Så jeg tror, vi har haft et godt arbejdsfællesskab, og vi er også glade for hinanden, hvis der bare er ryddet op. Farvel, nu er det slut, men det er okay. Fordi af tiden, jeg kom en festlig gut med højt humør for længe siden. Jeg elskede hvert minut, men nu er det tid til min retræte. Men først skal I høre mere om Ragnhild Margrethe. Har det været svært at tage afsked med Thorleif? Jamen, jeg føler ikke, at jeg har taget afsked med Thorleif. Altså, jeg føler lidt, som jeg siger, at Thorleif er gået på pension. Og det betyder, at han ikke optræder i Sønderborg Sommerrevy mere. Men enhver ved jo, at en pension i vore dage betyder jo ikke, at man ikke laver noget. Så måske dukker Thorleif op et andet sted om 3 år eller 2 år, eller
Måske ser vi ham aldrig mere. Det ved jeg ikke endnu. Forløbig der hænger kostymet herinde ved siden af, og sandalerne er klar, og nu holder han en velfortjent ferie, og begynder at nyde sin pensionstilværelse, sin pensionisttilværelse hedder det. Og så kan vi se, måske dukker der pludselig et eller andet op, hvor jeg siger, det kunne Thorleif godt deltage i, det der. Nu har vi snakket om forskellige numre i årets revy. Er der noget, du selv gerne vil fremhæve? Altså, jeg synes, helheden i revyen har jeg vældig godt kunne lide i år. Vi er trods alt 5 spillere, og det er faktisk sjældent i en revy, at alle 5 spillere shiner, som det hedder, hvor det er, altså har et rigtig godt nummer og er ligeværdige på scenen. Det er jo sådan, uanset om man vil det eller ej, så er det tit nogen, som får, eller som ender med at have et suverænt topnummer, og dem er der måske 2 af, så er der de 3 andre, de har nogle numre, som er lidt, de er knap så gode. Jeg synes, vi har alle sammen et topnummer i år, og på den måde, så bliver det et teamrevy, og det har jeg været så lykkelig for, at den sidste revy, jeg skulle være med på scenen i, blev sådan en revy. Det er også derfor, vi blev kort som årets revy, tror jeg, fordi det er teamwork. Vi skulle aldrig have solgt de smukke øer, hvor Bernd Hårder kunne blive guvernør. Det skulle da skide og tvæt, det skal gå og nøjs med Auernakø, når vi kunne have haft sig grøjt. Nej, vi skulle aldrig have solgt de smukke øer, for Danmark drukner jo nok, når Grønland. Hvis man eksempelvis kigger på cirkusrevyen, ja, så er der indlagt dansenumre, som ja, lige giver skuespillerne en pause. Ja. Det er ikke tilfældet her. Der er fart på hele tiden. Ja. Er det ikke hårdt? Jo, det er benhårdt, og det er sådan set også derfor, eller en af grundene til, at jeg siger, at nu vil jeg gerne træde af scenen, vi har trods alt spillet 51 forestillinger. Og forud for de 51 forestillinger går så 6 ugers prøvetid, hvor vi prøver næsten 100% hver dag. Så det er jo en proces, der strækker sig over mere end 3 måneder, hvor man er sådan set på hele tiden. Vi knokler meget, når vi er på scenen, det gør vi. Men det er også sjovt, kan jeg sige. Altså, jeg vil egentlig hellere være meget på scenen og have travlt og klæde om hele tiden, frem for at have 1 nummer, og så går der 4 nummer, hvor jeg ikke har noget, så skal jeg lave et nummer igen, og så har jeg ikke med før i anden akt. Altså, så sidder man og falder ned, jo, ikke? Man sidder ude i sin garderobe og venter, gætter kryds og tværs, eller hvad man laver, og så skal man til at sætte sig op til det igen. I det øjeblik, man er i gang hele tiden, der kører det altså lettere, men det er hårdt. Det må være noget af en adrenalin-rus at gennemføre det en revyforestilling. Hvordan falder man ned på jorden igen? Jamen, vi har jo vores lille backstage-lokale derude, hvor vi har Thorleifs bar, og det er ikke fordi, der bliver drukket særlig meget, men der er ofte gæster i salen, altså. Og det vil sige, at vi sidder lige og drikker et glas øl eller et enkelt glas vin, og i løbet af en halv time, så kan man godt mærke, så begynder dampen at gå ud af os, og så siger man godnat og farvel og kører hjem til sit sommerhus, og det gør jeg også, og jeg låser af og slukker alt lyset, og så kører hjem, og så sidder jeg lidt for mig selv. John og hun går i seng. Jeg tænder for fjernsynet, sapper lidt rundt, og så drikker jeg et glas vin og spiser en spejlpølsemad. Og så kan jeg mærke, så begynder mine øjne at blive utrolig tunge, så jeg ser aldrig noget færdigt. Jeg ved aldrig, hvad jeg har set, men jeg sidder lige og ser et eller andet. Og det er simpelthen for at koble af, simpelthen for at få adrenalinen ned igen. I forlod både dig og Jonna en sikker tjenestemandstilling som lærer, for at kaste jer over den her vanvittige idé med at starte en revy. Ja. Hvordan turde I det? Det turde vi, fordi vi var utrolig naive. Hvis jeg havde vidst det, som jeg ved nu, så havde jeg nok ikke gjort det. Men vi gjorde det, fordi jeg havde en helt utæmmet lyst til at prøve det.
Jeg var glad for at være skolelærer, det må jeg sige. Jeg havde skønne børn. Jeg underviste en masse i musik, som jeg elskede, og drama og teater og sådan noget. Jeg havde det så godt med det. Men jeg kunne også godt mærke, at der var noget, der trak det. Det var ligesom, der var blevet åbnet en fli af et billede, og jeg kunne se, jeg ville fandme se hele det billede der. Og det kan du kun komme til at se, hvis du kaster dig ud i det. Så i første omgang var det let nok, for der søgte jeg bare orlov. Det vil sige, at jeg kunne komme tilbage. Og så havde jeg noget, der hedder nedsat timetal og så videre. Så der gik nogle år der, hvor jeg hele tiden sagde, du kan komme tilbage næste skoleår start igen. Så det kan aldrig nå at gå helt galt. Men på et tidspunkt, så fik jeg jo ikke lov til det længere. Så blev jeg jo ligesom stolen sat for døren. Vil du være lærer, eller vil du være komiker? Og så, det vidste jeg jo godt på det tidspunkt. Så da jeg så tog det endelige skridt og sagde farvel, farvel. Og det har givet mange spekulationer, vil jeg sige. Det var sådan det her først i 90'erne, hvor revyen ikke gik særlig godt, må jeg sige. Efter 91, det var det 10. år, der dalede vi simpelthen publikumsantal. Og det var ikke jubelår, det var det bestemt ikke. Så jeg brugte lige så meget tid på at sidde og lave beregninger over, hvor længe vi kunne klare os, hvis ikke der skete et eller andet. Men jeg var god til at sætte ting i gang. Jeg lavede jo sindssygt mange revyer andre steder også. Rent faktisk har jeg lavet flere revyer uden for Sønderborg end i Sønderborg. Så hvis jeg har lavet 36 her, det har jeg jo, så har jeg nok lavet 40 eller måske 45 i andre dele af landet. Og det har så været i efteråret, vinterrevyer, forårsrevyer. Og jeg har suset rundt på landevejen til den ene firmafest efter den anden og været sjov mand i 35 minutter og så kørt 300 km tilbage igen. Og for næste dag at køre 300 km et andet sted hen og være sjov mand igen for at tjene penge, for at leve. Så det har været hårde år, men lærerige år, vil jeg sige. Jeg vil sige, at vi er ikke kommet sovende til det. Når du tænker tilbage, er der så nogle muligheder, som du især fortryder, at du ikke har taget op? Altså, jeg kunne måske fortryde, at jeg ikke engang har søgt på skuespillerskole, for eksempel, og fået en skuespilleruddannelse. Men det har jeg samtidig savnet lidt, når jeg har stået over for uddannede skuespillere, at jeg kan mærke, at de har et andet sprog og lidt en anden tilgang til det, fordi de har jo lært nogle ting, som jeg aldrig har lært. Jeg gør det intuitivt, det jeg gør, altså, og det virker som regel, men det er bare en helt anden tilgang end en skuespiller. Det vil sige, at jeg er heller ikke ret god til at gå til prøver, fordi jeg kan ikke prøve, hvis der ikke er publikum. For det er jo publikum, jeg måler mig med. Jeg kan jo høre på publikum, om det virker, det jeg vil gøre eller ej. Og hvis der ikke er nogen i salen, så ved jeg ikke rigtigt. Så jeg spiller sådan på 25% kraft til prøverne. Det ved mine kolleger heldigvis, at de siger, nej, det skal vi ikke regne med, det kommer. Instruktøren siger, nu, vi ved det godt, Leif, det kommer. For eksempel at prøve på en fuldemandsmonolog i en revy, det er umuligt jo. Altså, det kan man ikke. Man kan sige ordene sådan, så instruktøren kan høre, når man kan teksten. Og man kan sige, så går jeg derhen, og så laver jeg noget med barstolen der. Jeg kan ikke gøre det, før der er publikum på. Vi skal smage på varen. Ja, det skal vi da. Skål med det. Skål, gammelrein. Nu, nu, nu. Hui! Den smager godt. Den smager efter mere, gør den. Ja, det gør den, ja. I dag så har revyen jo et format, der gør den til en af landets absolut førende revyer. Hvornår følte du for alvor, at din revy blev anerkendt? Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, som en politiker vil sige. Fordi det har gået mange, mange år, hvor John og jeg har følt, at vi ikke var anerkendt. Og hvor vi virkelig har været det. Men vi har været lidt blinde over for det, og vi har hele tiden gået med den der, vi er jo bare to bunderøv fra Sydals. Og hvordan skal vi kunne blive betragtet som ligeværdige med de andre. Det har taget rigtig mange år, og jeg må sige, at den der bunderøvsfølelse har nok siddet for meget i os simpelthen. Det har været en lang proces, og jeg må sige, her til revyens revy, den 13. august i Cirkusrevyens telt, hvor jeg skulle lave min Thorleif-monolog også, fordi de skulle også sige farvel til Thorleif der tog de i den grad røven på mig. Fordi da jeg gik ud af scenen, så spillede Thomas ikke det udspil, han plejer at lave. Der blev slet ikke spillet noget musik, men tæppet bag ved mig gik fra, og der stod 20 af mine kolleger. Mange af dem i Thorleif-kostymer, som de havde været nede i kostymkælderen og hente, og de andre havde i hvert fald taget hvide sokker og sandaler på og smøget bukserne lidt op. Og sang en hyldsang til Thorleif og til mig selvfølgelig. Og der tænkte jeg, du er måske også lidt
du har måske også lidt bind for øjnene, at du ikke har opdaget, at de måske faktisk synes, at det er rigtig godt, det vi har lavet. Og jeg ved i hvert fald, at vi er, hvor som arbejdsplads er Sønderborg Sommerrevy nok en af de mest respekterede i landet, fordi ja, det er bare godt at arbejde hos os. Nej, men tænk, så ringede telefonen, og en stemme stønnede frækt. Det var Mette Frederiksen, som kælen spurgte nok så kægt. Lille du, lille du, ved du hvad vi to vi skulle? Vi skulle sætte os ned og spise en flæskesteg i næste uge. Jamen det var noget med nogle udlændinge. Hvordan vil du sige, at Sønderborg-revyen, lige bortset fra at være den bedste, adskiller sig fra de andre revyer? Jamen, alle revyer adskiller sig fra hinanden, fordi man får måske nogle kærtegn eller nogle særtegn. Og især når vi nu har været, vi er jo de eneste par, der har kørt revyen i 36 år. Alle andre revyer skifter chefer, instruktører og direktører undervejs. Så vi er de eneste, som man kan sige har haft det samme ledelse igennem alle årene, og det giver selvfølgelig en eller anden præg i revyen. Men ellers så vil jeg sige, vi har altid lagt vægt på, at det skal være en underholdende revy. Det vil sige, at folk skal more sig, det vil sige, at de skal grine. Og det har vi samtidig fået. I starten fik vi lidt skæld ud for, at det var sjovt, men det var kun sjovt, der var ikke indhold. Det har jeg altid været sur over, fordi jeg siger, de opdager ikke, der er indhold, når folk griner. Det er som i hvert fald er vores hovedmål, det er at sige, at vi skal lave en rigtig, rigtig underholdende revy. Jeg har været rundt og se mange revyer nu her efterfølgende, og jeg synes, de er rigtig gode, men jeg siger også, at der mangler et par grin, hist og pis. Der mangler lige, at folk de siger, og vælter rundt i stolene. Det kan jeg godt lide at se. Vi skal finde noget, der er forsvundet. Eller også noget, der er blevet væk. Han gider ikke. Jo, det gør du. Nej, det gør du. Noget, der er blevet væk. Vi skal Morten Messerschmidt. Nej. Min far siger, Morten Messerschmidt, han kan sejle sin egen sø. Så er han både flygtning. Nej. Det kan selvfølgelig være lidt svært, men når du kigger tilbage, det er jo mange år, er der så nogle oplevelser, du især vil fremhæve? Jamen, der er både nogle gode og nogle dårlige. Og en af de gode, det var, da jeg i 95 første gang blev kåret som årets revyforfatter. Det var jeg vanvittigt glad for, for det var virkelig, som jeg sagde, 90'erne var ikke den bedste tid for os. Det var måske lige omkring 95, at det begyndte at gå lidt fremad igen. Men det var et vældig skulderklap på det tidspunkt der, som jeg tror, det havde jeg rigtig brug for det var måske der, hvor vi sagde, skal vi stoppe det simpelthen og blive skolelærer igen. Et andet var også til en revyens revy, hvor jeg første gang skulle lave Tourlife, og det er helt tilbage i 91 eller sådan noget, og jeg var så bange, så I tror, det er løgn, altså. Det var Falconer. Nej, det var Tivolis koncertsal dengang. Der sidder 2.000 mennesker, og man står der, lille live, og skulle lave Tourlife i Kina, og kommer ind i noget gul kinesetøj med sådan to kurver over skulderen her. Og jeg tænkte, nej, min ben, de gik sådan her. Og jeg gik ind, og der var ingen, der kendte mig. Det var der ikke. Altså, Sønderborg Sommerrevy var en lille bitte provinsrevy dengang, og vi sad altså i København, i Tivoli. Og så gik jeg ind, og de første replikker, der skete ikke rigtig noget, så kom der så en af Tourlives jokes, og så væltede de sig af grin. Og de klappede helt vildt sindssygt. Jeg var halvanden meter højere, da jeg gik ud. Farvel og tak for det hele! Det er dejligt at opleve. Vi kan også huske den første anmeldelse fra BT. En stjerne. Sommerens længste revy. De har ikke potentiale til at stå på en scene. Det var en sønderlemmende kritik. Det husker jeg lige så tydeligt. Jeg husker, da jeg sad og læste avisen. Det var dengang, hvor de skrev det om natten, og avisen blev trykt, og man kunne faktisk sidde og læse den til morgenkaffen på hotellet, og anmelderen sad fire bord længere væk, og da han så, at jeg fik BT i hånden, der rejste han sig og gik. Det kan jeg godt forstå. Det var den samme anmelder, som i år i BT gav os 5 stjerner. Der var også et tidspunkt, hvor revyen var vokset så meget, at de flyttede ind på i teatersalen. Ja. Er det meget anderledes at spille i teatersalen,
Frem for, mens folk sidder ved bordene. Ja, altså det er noget med intimiteten i rummet, ikke sandt? Altså da vi sad inde i Sønderborgsalen og spillede, der sad folk jo næsten op på scenen. De sad så meget, meget tæt sammen, meget kompakt, og de sad med et glas i hånden, der var flasker på bordet osv. Det giver sådan lidt krostemning, altså krorevy. Jeg har lavet masser af krorevyer og holder meget af det, fordi det er sådan, det er virkelig kontant afregning. Lige så snart du har sagt noget, virker det, eller også så siger folk, det du, og giv mig lige flasken igen. Kommer ind i en teatersal, så bliver det mere en teaterforestilling, hvor folk sidder rigtig godt, dejlige stole, men jeg skal lidt mere til at trække dem op, så lige godt, for de sidder sådan her, ser mig, ikke også? Så, men det er en fantastisk sal at spille i, og det var det eneste rigtige at gøre. Det var i 2002, vi flyttede derind, og forinden da havde der faktisk, var vi faktisk ved at forlade byen, kan jeg sige, og lave revy i Nykøbing Falster. Vi var lidt på tale om, at vi kunne overtage den. Så det var sådan lige før, I havde set skotålerne af herre fru Majbom. Fordi jeg følte, vi var ved at køre træt. Men da det så ikke blev til noget, så var jeg lidt i forhandling med Kolding også, om at rykke derop med revyen. De ville meget gerne, de har haft stor revyer derop før. De kunne ikke rigtig stille nogle faciliteter til rådighed, der kunne bruges. Og så var det, at vi kiggede ind på vores egen teatersal, og så sagde jeg til Jesper Rosan, som dengang var direktør på Comwell, skulle vi gøre det nu? Er det nu, vi skal gøre det, så vi får noget plads, noget spillerum og i høj grad nye udfordringer, for det giver det sådan et sted. Så det gjorde vi, og det var igen et sans, det kunne lige så godt have gået. Det gjorde det så ikke. Man kan i hvert fald sige, at du har været med til at sætte Sønderborg på landkortet. Det håber jeg. Ja. Giv mig et break. Giv mig et break, break, break. Dum dum si dum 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 si dum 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 break dum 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 Brexit. Nu giver du så revyen videre med en overgangsperiode på 4 år. Kan du beskrive, hvordan din nye rolle bliver i den her 4-årsperiode? Ja, jeg er i hvert fald de 2 første år af administrerende direktør. Det 3. år er jeg almindelig direktør, og det 4. år er jeg protektor. Og det betyder, at jeg bare skal støtte. Men det bliver jo sådan, at altså jeg vil sige, groft sagt, så er den eneste forskel i øjeblikket, at jeg ikke er på, at jeg ikke er på scenen næste år. Alt det andet er jeg jo stadigvæk involveret i. Jeg er så ikke alene om det længere, det vil sige, at jeg skal for det første fortælle de andre, hvad jeg gør, så de ved, hvad jeg har bestemt, eller hvad vi har bestemt i fællesskab. Men det er jo meget mig, der trækker i tråden lige nu. Altså, nu sidder vi her efter en sæson er slut, og vi er i gang med den næste. Det vil sige, der er ansat et hold skuespillere, der skal skrives kontrakter til dem, til musikerne. Jeg skal have fat i alle sponsorerne igen og lave alle sponsoraterne. Vi skal have sat billetsalget i gang her til omkring 1. i 10. 9. i 10. helt præcist. Vi skal have lavet plakat, vi skal have lavet folder, vi skal have alt det der PR-materiale skal laves, vi skal tage billeder af holdet, og vi skal finde en titel til det, og alt det der ting, alle de ting skal sættes i gang og være klar, kan man sige, 1. i 10. Og det er jeg jo dybt involveret i, fordi det er jo mig, der ved, hvad der plejer skal foregå. Men så er det selvfølgelig meningen, at meget af det der administrative direktørarbejde skal Claus Christensen overtage. Han skal være den administrerende direktør på et tidspunkt og ligesom køre alle de ting. Og Sianne Bol skal selvfølgelig køre alt det kunstneriske. Det bliver hendes opgave. Kommer du ikke til at savne den der direkte kontakt med publikum? Jo, sikkert. Men så må jeg opsøge den et eller andet sted jo. Næste år, det bliver vel egentlig det første år, du selv ser Sønderborg-revyen? Det gør det afgjort. Jeg skal sidde til premieren et eller andet sted nede i salen, og hvis jeg skal på scenen, så bliver det kun fordi, jeg skal op med blomster til de medvirkende og sige tak. Spændende! For den tid, der er gået, har lynhurtigt fået et lyserødt skær i ens egen fantasi. Yeah. Man husker det hele som lykkelige dele, og snakker man om det, ja, så vil mange nok sige. Den bedste tid er barnets tid, for verden er jo ny. Og man er verden. En ting, det er Sønderborg-revyen, som vi har snakket om, men når jeg kigger på listen over dine aktiviteter, så har du jo mange andre jern i ilden. I flink kan jeg nævne opgaver som tekstforfatter, toastmaster, og der er andre revyer, du har involveret dig i. Du har turneret med Flemming Jensen og Flemming Krøl. Er det så aktiviteter, der fortsætter uændret? Noget af det vil gøre helt sikkert, ja. Altså, jeg tror måske, jeg vil blive mere skrivende end optrædende. Det er i hvert fald min tanke lige nu. Jeg skriver jo også klummer hver måned til familiejournalen.
Og mange siger, hvorfor skriver du ikke noget andet? Hvorfor har du aldrig skrevet et teaterstykke? Så kan jeg sige, jamen det har jeg jo aldrig haft tid til. Hvornår skulle jeg egentlig få det passet ind i programmet? Og det kan godt være, jeg har skrevet en julemusical til, som blev sat op i Herning Kongresscenter i 2008 og 9, og den bliver faktisk sat op igen nu over på Sjælland, på Borreby Gods, som har bygget en stor gammel ridehal om til det skønneste teater. Og der skal Jan Skov og Kirsten Sigurd spille hovedrollerne i min musical Juledrømmen. Og det synes jeg er lidt sjovt, at den kommer frem igen. Jeg synes, det var ærgerligt, at den ikke har været spillet mere. Den fik faktisk rigtig flot andet. 5 stjerner i Børsen, kan jeg huske. Så det håber jeg igen. Og det kunne jo også være, at der var mere den vej, at man kunne tænke sig at gøre et eller andet. Turné, det ved jeg ikke rigtigt. Det kan godt være, hvis det rigtigt kommer. Lige i øjeblikket har vi ingen planer med Flemming Jensen og Flemming Krøll og jeg. Men det kan jo være, at der pludselig dukker et eller andet op. Det kunne også være, at der var noget andet turnéværk, der kunne komme på tale. Teateragtigt, ikke måske så meget revyagtigt. Men jeg har det sådan lidt nu, at jeg siger, at nu har jeg haft nogle lukkede døre omkring mig i mange, mange, mange år, som hed revy, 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 og uden for det felt kom jeg ikke. Nu synes jeg ligesom, at alle døre er åbne. Og det vil sige, at jeg er altid spændt, når telefonen ringer, for det kunne være, at det var et eller andet sjov, som jeg aldrig havde tænkt, at jeg skulle prøve at lave, som jeg så kan komme til at lave, fordi jeg nu har tid til det og mulighed for det. Så det er meget spændende, synes jeg. Jeg er ikke pensionist. Jeg får ikke folkepension. Jeg har udsat den. Der er ikke noget, der tyder på, at du får mindre travlt fremover. Det tror jeg heller ikke. Det var det, du vil parrette til en øl eller to. For så er enden jo god, ja så er enden jo god. Vi skal bare sidde og snakke om, hvor meget I lå. For så er enden jo god, ja så er enden jo god. Når enden er god, fortsættes jo med, er alt godt. Er alt godt. Har du det godt med at stoppe som optrædende, og har du det godt med at aflevere dit og Jonas livsværk? Ja, det har jeg, altså det kan jeg sige helt klart, fordi det er noget, vi har snakket om i faktisk rigtig mange år, altså Johnny og jeg har snakket. Allerede fra vores 25-års jubilæum begyndte vi at tale om, at det kunne heller ikke være evigt det her. Og så nåede vi et 30-års jubilæum også, hvor vi igen ligesom havde det op og sagde, hvad nu? Men så gik det jo rigtig godt, og vi tog et år ad gangen, og det var rigtig fint, og vi så glemmer man lidt at lige sætte sig ned og føle efter, tænke, har vi egentlig kræfter til det her længere, kan vi klare det? Fordi selvom det er hårdt om sommeren, så når nu vi når september måned, så har vi sgu glemt af, hvor hårdt det var. Og så siger vi, det er også skægt det her, der er fest og farver, og der sker noget. Forlader scenen, det gør jeg jo ikke helt. Altså jeg siger jo netop, den er åben, det er bare Sønderborg Sommerrevy, jeg siger, der er min tid på scenen ligesom passé der, men andre steder måske. Så igen siger jeg, ser flere åbne døre, end jeg ser lukkede. Tilbage er så egentlig kun at sige tak for din medvirken. Tak for Sønderborg-revyen i særdeleshed. Og jeg er sikker på, at vi stadig vil se og høre meget til en meget aktiv Leif Majbom i mange sammenhænge fremover. Det kan jeg garantere. Kære Leif, i dag skal vi hylde dig. Jeg tror ikke, jeg kommer igennem det her. Jeg kan lige så godt sige, som det er. Godt. Vi skal hylde dig for dine 36 år på denne scene. Og på scenen inde i festlokalet. Den i det gamle teater. På Skovby Kro og på Lysabel Skole, hvor det hele startede for nogle glade amatører. Og så stopper du. Men man kan roligt sige, at du trækker dig på toppen. Næsten 26.000 mennesker har set revyen i år. Det er det højeste publikumtal i revyens historie. Den sjove scene,
Tak. Tak, det er. Yes, it was mine.